Vær hilset, mine sønner. Som I ved, er vores eksistens truet. Vi mister søskende hver sekund. En virus har spredt sig til vores galakse i form af dræbende lydbølger fra jorden. Også kaldt dansk musik. Dun, dun, dun. Kig på skærmen bag mig. Kig! I løbet af de seneste 10 år er svage kunstnere dukket op på den danske musikscene og har skabt denne virus med deres sjæleløse sange. 2 af jer skal til jorden for at udslette disse kunstnere, for at redde vores eksistens. Er I med? Yeah! Nu vil I se konsekvenserne med jeres egne øjne. Bring mig forsøgskaninen Fluffy. Computer, afspil venligst sangen Jalousi af Medina. Anmodning godkendt. Afspiller Jalousi med Medina. For jeg er ligeglad, jeg er ligeglad. Som I kan se, står det alvorligt til. For at sikre mig, I har forstået alvoren, vil jeg stille jer dette vigtige spørgsmål. Hvorfor skal Medina udslettes? Ja, Hildur? Boss, kan det være, fordi hun hver dag motiverer teenagepiger med lavt selvværd til at få anoreksi? God pointe, Hildur. Er der andre grunde? Ja, Baldur? Jeg har 2 bud. Er det fordi hun har levet 10 år på et hit? Eller fordi hun er skyldig at Christoffer har fået en musikkarriere? Begge ting er korrekte, Baldur. Begge ting er korrekte. Men nok snak. Giv mig transformeren. Imens vi taler, er Top Gun i studiet og lave endnu et forfærdeligt hit. Hildur, min kære søn. Du skal blive et menneske. Nu! Hovse-chef. Du har dræbt Hildur. Har du husket at tjekke indstillingerne? Nej, det er første gang, jeg prøver den. Hvor er du sød, chef. Lad mig vise dig, hvordan sådan en skal håndteres. Det du gør, det er at deaktivere destruktionen. Og så aktiverer du transformatoren, og så er du rent faktisk klar. Godt. Vi prøver igen. Min elskede Baldur. Din tid er kommet. Nu! Hvis du er fremmed, er rumvæsen eller har en anden hudfarve, så er du altså ikke velkommen i Danmark. Det er dig, der er en fremmed her. Og her har vi dødsstraf for racisme. Okay, lad mig lige ændre race. Elefant, hund, menneske, sådan. Godt. I 2 er blevet headhunted. Vi har valgt jer på grund af jeres charme og gå på mod. 3. gang er lykkens gang. Wow, de er godt nok flotte. Ikke nu. Det er for mørkt. Der er for stor chance, at de vil blive afvist. Det skal være mere lys. Perfekt. Jolla. Gud ej. Du skal være dansk. Dreng, jeg har altså glemt min punkt. Er der nogen af jer, der kan lægge ud som MobilePay senere? Nu er I klar. Hør godt efter. Kvaliteten i dansk musik er nede på 5%. Når den er nede på 0, dør vi. Jo flere danske musikere I udsletter, jo mere stiger barometeret. Vi har travlt. Jeg sender jer nu mod København i en nødkapsel. Hvorfor en nødkapsel? Fordi det er en nødsituation. Jeg har udstyret jer med en Digibox. Den kan besvare alle jeres spørgsmål. Velkommen til Digibox. Hvad kan jeg hjælpe med? Du har valgt dansk. Mine børn, dette bliver den vigtigste rejse i jeres liv. Vores eksistens er i jeres hænder. I skal udslette disse talentløse kunstnere. Og skulle I få kolde fødder, så tænk på Lucas Grahams klamme fjæs. Og fald ikke let for Christoffers nude blonde krøller. De er ikke ægte. Han bruger krøljern. Det gør de alle sammen. Når I lander, find noget tøj. I skal blende ind på jorden. Og det er vigtigt, I ikke afslører jeres identitet. Dernede kan det ikke lide fremmede. Held og lykke! Når jeg roker, bestiller ikke håndmad. Hende bliver jeg rigtig glad. Fiskefiléer, remoulade og håndmad.
Kom ind, når han først skifter. Vi har en 369'er. Skifter over. Den tager vi. Over and out. Nå. Der sidder 2 drenge, der er påkendt en cyklist. 200 en dreng i en bil. Jeg vidste ikke, der var gay parade i dag. Også ikke noget, det er ikke sjovt. Jeg skal se noget i det. Nu. Hvad helvede er det her for noget? Jeg kan ikke læse arabisk. Der lugter af flygtning. Kan du lugte det? Kan du lugte, Osvald? Det kan jeg. Klokken er 1807, og I 2 er anholdt for at påkøre en cyklist. Hold ulovligt. Og ikke have noget til... Kan du lægge den iPad fra dig? Godt, Giorgio. Vi tager deres bil. Lad os komme afsted. Vi har en mission, vi skal fuldføre. Fuck lige den der mission, Chichimano. Jeg meldte mig kun for at komme væk fra vores klamme galakse. Er du klar over, hvad vi kan gøre her? Vi kan tage stoffer, poppe molly, tage shufi, flække mennesker. Jeg har flækket stort set alle racer, Chichimano. Jeg har flækket Gigi'er, Avatar. Jeg har flækket ham der for E.T. Jeg mangler kun mennesker. Åbenbart ikke forstået vigtigheden af denne mission. Det er vores race. Vores stolthed, der står på spil. Tænk på mor. Hun ligger lige nu i koma. På grund af dansk musik. Doktor, hvad er der galt med min kone? Jeg må desværre meddele, at din kones chance for at overleve er meget lille. Hendes celler er under stærkt angreb. Er det Ebola? Er det SARS? AIDS? Hvad er det? Det er værre end alle 4 til sammen. Hun er ramt af sebaktullose. Engel. For evigt. Gigi-boksen ringer. Velkommen til Gigi-box. Ikke liv. Her er jeres første mission. Den første musiker, I skal udslette, er Medina. Nå, hvad er det for et sødt lille menneske, du har der? Det er min guldklump, Arthur. Ej, et flot navn. Må jeg spørge om noget? Det kan du tro, herr betjent. Hvor meget tager søde lille Arthur for en plover? Hun befinder sig i aften til prisuddelingen Danish Music Awards. Medina er nomineret til prisen, årets danske kunstner. Hvorfor vides ikke? Hvad fanden snakker du om, de perverse svin? Arthur Smut, min suppi. Jeres job er at finde denne pris, før hun modtager den, og forgifte den med det drabelige giftstof, Etzlinova, der vil ætse hendes talentløse krop øjeblikkeligt. Skynd jer afsted. Awardshowet starter om en time. Giorgio, hvor bliver du af? Jeg var i gang med et flashback og alt muligt. Og vi har fået vores første mission. Hop ind i bilen nu. Hvorfor var hun så nær med sin baby? Jeg spurgte sgu da meget på. Prøv at høre. Det eneste vi skal, det er at følge de her missioner og dræbe de her kunstnere, okay? Det der, det er ret udansk. Hvem er du? Jeg er den folkekære politiker Nasser Khader. Til stille. Du har lige hørt hele vores plan. Giv mig en god grund til, at jeg ikke skal likvidere dig. Dreng, ved I, hvor vigtig jeg er? Jeg er Nasser Khader, søn af Nader Kadir. Nasser? Spurgt.